lad os lige starte med det gode. En første halvleg, hvor jeg synes, det næsten så for godt ud til at være så tidligt her på sæsonen. Første kamp, hvor vi har folk samlet og en masse nye folk. Vi skal huske, at vi skal have bygget nogle mekanismer ind i en del nye spillere. Og det så rigtig, rigtig flot ud. En stor sammenhæng, en stor grad også af det, vi har arbejdet med. Fik vi ind meget aggressivt pres, målsøgende og rigtig fine sammenhæng og total kontrol, gav ikke en chance væk. Så det var den gode historie. Og så kan man sige, at den dårlige historie, det er et blackout på et kvarter. Vi giver 3 mål væk på et første kvarter af anden halvleg. Vinden spiller os et pus. Vi spiller os ikke rigtigt ud. Hvad hedder det? Er det første pres, de lægger på os, og formår sådan at sætte sig på os, så vi laver nogle store fejl, så det kommer til at se rigtig dumt ud det første kvarter. Så sidder vi os lidt mere ind igen og slutter vel sådan okay. Men et kvarters rigtig dårlig fodbold, og 45 minutter, måske lidt mere, hvor det var ekstremt godt. Og så også nogle okay minutter, så det var lidt en blanding af det hele. Alt i alt er vi ikke tilfredse med at tabe kampen, men jeg synes også, det er vigtigt at hæfte sig ved de mange, mange flotte minutter, der var undervejs i kampen. Og det er klart, det skal vi sørge for at se, om vi kan få gjort flere af, og lære af at spille lidt mere efter forholdene, en lidt vanskelig bane og en ekstrem hård vind, som var med til at gøre det svært for os, og der skal vi blive klogere. Prøv lige at fortælle om de 2 mål, som det var, vi scorede. Jamen altså, det er godt spillet angreb. Første mål er igen godt vinklet frem i vores højre side. Mario spiller den ind imellem, vælger en meget skarp aflevering, og vi laver et genbrud på vores højre side, og et fint, flat indlæg til Josh, der kommer ind og lægger den ind. Et rigtig flot mål. Og andet mål er vel ikke mindre flot. En rigtig flot detalje af Uffe, som med en forbevægelse for, og samtidig med, at han vender, får sat en mand, kommer ind foran ham og lægger den op i det korte hjørne. Et rigtig super mål. Så alt i alt, kan man sige, udover det, så havde vi også chancer til mere. Så en rigtig flot første halvleg, men 2 fantastisk gode mål.